Parker 2 svarer ikke. Lod. Nej, jeg skal lige herud. Yes. Bare når man bygger 10 motilisker, så der går jeg lige 3.000 eller 3 gange op i styrke. Det er meget imponerende. Ingen dog. Det er bare når man bygger motilisker, så gik min power rating lige op der. Og vi gjorde replay. Ja, det var han med på. Og Bramming og Rode oppe i Sovsen, eller var han ikke, han var orange? Ja, han var ikke lige med på offensiven nu. Altså, jeg mødte nogle af hans units over i deres base. men det var meget sjovt, fordi vi skal lige... Vi kan sagtens holde til at miste en base, det gør vi virkelig ofte, men vinder alligevel. Altså en af os, der mister en... Du mistede den her noget? Ja, jeg mistede den. Men det betyder ikke noget for, at jeg ikke begynder at høste på den endnu. Okay. Jeg var fuldt... Det har betydet noget, at han er gået op på min mail. Tror du? Altså, så længe vi er tre, så er det der med at miste én base, gør ikke noget. Vi har alle tre mistet vores expansions. Ja. Så kunne det måske betyde lidt. Jeg går på Bramming og bare se, hvor han går på forhold til... Syv workers. Lægger laver noget sådan. Noget vi overhovedet at se, at deres army rykker frem, fordi jeg har da sat mine ned i bunden. Han hælder virkelig bag. Ja. Og jeg lod slet ikke mærke til, at jeg mistede den. Nå, de gik selvfølgelig ud af... Men jeg har en overlord hængende. Nede i bunden, lige på deres indgang til expansions. Og den mindes jeg ikke, at jeg hørte, at jeg mistede den. Så mig og Stensberg ligger præcis en til vores indkomst. Ja, lidt mere gas end mig. Nu er vi begyndt at... Der er du nede på nummer 2 base, så rykker du fra. Ja. Den her også. Der er en øjeblik på gangen, før de kommer. Men de er så på vej nu. Det er hans aliens, der kommer nu. De stod sgu op i mine drones. Jeg synes ikke, de mistede så mange af dem, men de stod der ret lang tid. Hun er ikke den her. Det er jo det, der er. Det vil de gerne. Den der må jeg indrømme, jeg panikker lidt. At det gik ikke... jeg synes ikke, jeg fik håndteret dem særlig godt. Det synes jeg heller ikke, som sådan jeg lå hans. Men vi fik den der til at spore vandet i gang. Det er sådan, at man bare lige prøver at afbryde den gang, og jeg tænker, nu stopper. Og så gå håb nedover. Det var bare meget godt, du sagde det, for jeg havde slet ikke set det. Han har slet ikke noget her. Men han er, de har da slet ikke... De har slet ikke taget nogen af vores overlords ned, simpelthen. Nej, de er gået ind, de er gået ude op fra toppen af. Og nu går HF ind. Den gode Armageddon, han har heller ikke noget af ham. Han har tre sider, han står. Det er en fjolle, vi bliver derude. Det er sgu bedre lidt vandbank, det er det. Jeg ved, hun er jo glad for de to... De er bange på, de er bange på. De har også... De har jo arvet lige... Jeg tror ikke, de laver hovedet, den der kan. Det er sådan, at han er attacket. Og nu er han attacket for noget andet. Så kommer du ind, eller Benny. Nej, jeg har ikke været nogen. Det der er kun... Ja, du er blå, ikke? Ja. Jeg har da ikke noget lille hernede.
Nej, det var bare tidligere, hvad man blev anbefalt. Ah. Til gengæld så, nu har jeg forsøgning stande. Det er så fordi, jeg har waypointet dem ude på mappet. Det undrer mig også lidt, at jeg mistede enheden. Jeg tænkte, det er her. What? Men det er... De har ikke at tabe mule. Ah, okay, så kan de gå. Det kan de godt håndtere det andet. Så vader han lige igennem os der. Hvad med det? Ja. Ja. Det er også fint, at så fuldstændig det der early game harass. Det er aldrig vildt for det. Okay, der går jeg op og bedre, at jeg ikke ser på en, så løber jeg lige op, for jeg ved, han vil lige op, og så kører jeg med. Jeg hørte godt lige, du brokker dig rundt. Jeg er stadig træt. Så det er rigtig til sommeren. Det kunne jeg måske godt have været af det her. Det er specielt, hvis jeg havde nogle forstærkninger på mig. Wow, du har alligevel en i offen. Din roach er så ude mod den tidligere. Det giver ingen skade. Det er lidt træ, der bliver skidt. Så er der styr på dem dernede. Så bygger jeg... Jeg har en spejler. Det der, jeg bygger den her. Ja, kom lige rum. I dyks spøvelser. De gør intet for at defende. Bare man har defendet deres interne opgang. Ej, skal jeg også lige ind i det? Ja, det er så fint nok. Og så er jeg oppe og generer mig med de der. Jeg har lige hans position. Han har altså rimelig meget med, han tykker også, men hvor han kommer op med det, så råber han lige herinde. Så er det egentlig bare travlt over sammen. Så kommer der vist et tøv i toppen. Ej, du har sådan en... Så ja, ud med den også. Jeg så ikke lige ham, og jeg har med bygget den tredje. Bare så med det. Ja, han gør det bare for at genere. Og du har en cirkling sted også? Ja, en tænkling. Tænkling, ja. Ja, jeg havde to på hende. Og så kom jeg ned og smadrede den andet sted. Det er det. Det er det. Og den morgen skal der også være. Det er jo